Hej og velkommen til BR Automation. Vi vil være maskinbyggerens bedste ven, og efter den her film ved du hvordan. Vi har maskinbyggeren i fokus i alt, hvad vi gør. Vores services og produkter er skabt for at hjælpe med at lave globalt konkurrencedygtige maskiner. Både når det kommer til kost og effektivitet. Vi stræber efter at få kunder, hvor vi kan opbygge et livsvarigt venskab baseret på åbenhed og tillid. Selv når det bliver svært. Vi er globale, men vi er mest lokale. Med afdelinger rundt i Danmark er vi tæt på dig og din virksomhed. Det betyder, at vi, som dine bedste venner, kender din forretning og dine kunder. Teknologisk forspring er afgørende for vores kunder, lige fra produkterne til dem, der anvender dem. Derfor ved vi, at kvalitet og pålidelighed er afgørende, når man bygger maskiner. Selvom udvikling af maskiner kan være en kaotisk proces, så har vi altid en plan. For vi hjælper nemlig hinanden hele vejen. Hos os er ny teknologi ikke buzzwords. Det er konkret implementering i dine maskiner. Det betyder, at du kan slappe af, lad os fokusere på teknologiudviklingen, imens du fokuserer på din kerneforretning. Vi har hjulpet med at bygge maskiner i rigtig mange år. Faktisk har vi over 200 års erfaring her lokalt. Og det vigtigste, vi har lært. One size fits none. Hos BR har vi specialister inden for alle afkroge af automation. Blandt specialisterne har vi vores erfarne team af automationsingeniører. Med kun et opkald væk, står de klar til at hjælpe dig med alt fra support til udviklingsopgaver. Vi er sikre på, at denne form for venskab tager dig fremtiden inden for automation.